på vej til Fredericia. Winter Metal Magic. Woohoo! Fra Metal Town. Og vi skal ned og dække det, vi skal ned og tage nogle billeder. Vi skal ned og lave nogle af de her vældige videoreportager, som vi altid laver rundt omkring. Så følg med. Ellers så ses vi selvfølgelig dernede. Hallo? Andre end den gode hr. Skovsen fra Kylling. Og jeg bliver nødt til at få fat i ham her, fordi hvorfor er du her i dag? Du skal jo egentlig spille i morgen på Odense Metal Festival, tror jeg nok, det er, det hedder, dernede, den nye festival. Hvor er længere hen? Odense, det er på Sjælland. Ja. Ja, så det er bare der, du skal over. Hen over Fyn og så til Sjælland. Det ligger Helsingør. Hvad bringer dig hide på Winter Metal Magic i aften så? Det var GPS'en. Det var fordi, at jeg vidste, at jeg skulle sydpå, og så prøv lige at stille et spørgsmål igen. Magic, i aften? Ej, men klipper du dig sammen, eller hvordan ligger det her? For helvede, det er jo hævet det blå, det her, mand. Det er jo hævet det blå, det her, Johnny. Vi tager den forfra. Jeg skal lige, men inden du begynder at snakke, så prøv lige at sige 3, 2, og så lad den sidste gå for jer. Jeg bliver nødt til at lave den der. Ja, det gør vi. 3, 2. Vi står her på Winter Metal Magic i Fredericia, sammen med ingen ringere end Skovsen fra Killing. Skovsen, hvad bringer dig hit her i aften? Jamen, GPS'en, og det er fordi, jeg skal spille i Odense i morgen. Ja. Ja, og så er det jo alligevel på vej hernedad. Og så kan jeg jo rigtig godt lide Metal Magic. Så jeg tænkte ved mig selv, hvorfor ikke tage fri fredag? Det er jo uge 42, og jeg var egentlig heldig. Jeg kunne jo få fri. Om fredagen, og så kom jeg herned i går, og så Strygen også, og Stikkersvin og Pictora. Fede koncerter. Stikkersvin var meget overrasket over. Ja, vi var her desværre ikke i går. Ej, vi havde noget civil arbejde, der skulle passes først. Ja, det havde jeg sgu da også, hvis ikke jeg havde fået fri. Vi kunne ikke få fri, for helvede. Nej. Nej, det er i orden. Få noget andet arbejde. Ja. Og jeg vil rigtig gerne se Sodom. Rigtig gerne se Witch Cross. Og Impalers var jo også tilbage i dag. Den kan vi tage på et andet tidspunkt, fordi egentlig så havde de jo lovet, hvis de skulle tilbage til scenen, så havde de jo lovet den koncert væk til anden side. Ja. Det er lige meget, den kan vi tage på et andet tidspunkt, Søren Kravak. Noget tornvang. Det sagde du ikke, jeg. Men det var fedt at se dem igen. Og så The Right spillede jo også lige nu. Man kan jo ikke komme hernede uden at stå og snakke i sådan. Jeg skal lige have noget at spise, ikke? Hvad siger du? Jamen det går sgu meget godt. Det siger, to sekunder. Hvad siger du? Jo, det går sgu meget godt. Hvad med dig? Nej, hvor kæft, du har sgu da tabt dig, ikke? Det siger det ikke til mig, men du ved, hvordan det er. Så Killing er klar til Odense i morgen. Det håber jeg. Jeg ved ikke med de andre tre, men vi har i hvert fald aftalt, at vi skal være nede 5:30-6, og så håber vi lidt på, vi vil gerne ned og se Turbo Charge, det kunne være fedt, men jeg vil gerne se Steel Inferno her i morgen, inden jeg kører. Så. Kan det nås? Vi spiller klokken 2, tror jeg, så det er 2:30-3 eller sådan noget, så det burde kunne nås. Okay, ikke så langt herfra. Ja. Tak! Det var Skovsen, som vi også mødte her, sammen med alle mulige andre dejlige mennesker på Winter Metal Magic. På Metal Magic, og for blandt andet... Ja, der røg det grønne, så. Der røg det grønne. Jamen, det vil vi ikke have. En kylling, der har kørt over en par gange, og er blevet dissekteret, og har fået noget god... spicy. Sans. Smag. Smag. Smag, smag. Og der, hun har en pulled burger. Bøf. Ting. Ja. Og så står vi lige med sådan de her par smukke mennesker her også, fra overfra Akker. Nå. Så er jeg sikker på, at jeg kan finde noget kød, for jeg fik Vi står her, Metal Town, på Winter Metal Magic, og det er lige lykkedes at fange Søren fra nu i dag,
det er hedens gange, gamle, eller hvad vi kalder det, Impalers, som har spillet en lille reunion-koncert. Yes. Hvordan var det? Ja, det var jo fuldstændig vanvittigt, at det er jo for første godt at være tilbage. Det har været noget af en rejse, der har været rigtig meget vand, der skulle under den der metaforiske bro, før man kunne komme til der sted. Men nu er vi her, og vi er super tændte, og vi er klar på at spille. Måske endda lidt mere næste år. Men det her, den her koncert, det var fucking fedt, og det var sygt fedt at se så mange mennesker. Og tydeligvis, at der var rigtig mange, der havde savnet os. Og det var også det, vi kunne mærke på folk bagefter. Altså, det er jo bare sygt fedt, altså. Nu åbner du lidt op for os selv. Impalers, kommer der noget igen? Det her, det var ikke en engangsfortælse. Så, okay, jeg kan lige så godt sige, rent koncertmæssigt, ja, vi spiller næste år. I hvilket omfang, det må I lige vente og se, så vi offentliggør noget. I forhold til nyt musik, det er alligevel sådan lidt længere væk i vores bevidsthed. Altså, alt kan ske, ikke også, og jeg er sikker på, at når vi når til det her tidspunkt næste år, så har vi sikkert skrevet et album eller et eller andet. Hvad ved jeg? Det ved man jo ikke. Jeg kan hverken bede eller afkræfte. Men i hvert fald i første omgang, så spiller vi helt sikkert næste år, og vi skal nok sige til, hvor og hvornår det er, og uanset hvad, så bliver det fucking fedt. I fik det først her. Impalers are possibly back. Yes. Tak, Søren. Ja, tak. Hallo. Ja, lige hallo. Vi står stadigvæk her på Metal Magic, Winter Metal Magic, og vi står sammen med en af de dejlige, dejlige, friske unge mænd fra Svartheim. Hvad er du her for at høre i dag? Jeg er blandt andet kommet for at høre Sodom, men jeg var også rigtig tydeligt i dag for at høre Impalers. Nej, vi skal stå meget tæt her, kan jeg se. Ej, det er meget tæt, det her. For at høre Impalers. Er du på vej et eller andet sted hen? Ja. Må vi lige lave en meget hurtig med dig? Bare lige to hurtige spørgsmål, fordi vi laver vores lille videoreportage. Bring it on. Bring it on. Og nu står vi jo så her med manden bag hele pivetøjet, hele festen. Winter Metal Magics, Martin Jørgensen. Det er jo første gang. I kan ikke få festivaler nok? Nej, det ikke. Nej, det skulle have været i februar. Jeg ville ønske, det havde været i februar, så havde det jo... Så er jeg fri nu. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er rigtigt. Og i øvrigt, jeg vil rette dig, jeg er ikke den eneste, der laver det her. Nej, det er rigtigt. Der er nogen, der laver betydeligt meget i foreningen. Ja, ja, det er et holdarbejde. Undskyld. Ja, vi kender os selv lidt fra Tårnvanger. Ja. Men nu er du selvfølgelig selv booker og så videre her. Er der et eller andet, kan jeg blive nødt til at spørge dig om, som du ser ekstra frem til af de bookinger, som du har lavet i dag eller i morgen? Altså, jeg har set frem til at se Alex Nyborg tilbage i Vitskort. Ja. Og der så jeg voksne mænd, der stod og græd inden for en scene. Ja, er det ikke fantastisk? Det er fedt. Ja. Og vi så det først på Winter Metal Magic. Men tak, Martin, jeg skal ikke forstyrre dig. Nej, det er fandme. Jeg er bare sulten, ja, vi snakkes.
Hej. Moin. Moin. Vi kommer jo lige her og stiller et par spørgsmål fra Metal Tone. Ja, bliv velkommen. Nu er vi jo på Winter Metal Magic, ja. Og det er jo en del af hele det her Metal Magic-univers. Hvorfor er du her i dag? Først og fremmest, fordi jeg har været frivillig, arbejdet backstage og lavet mad til alle bands, der skulle spille. Sådan. Vi har fat i en frivillig. Er noget, du glæder dig til at se? Sodom. Det er sjovt. Alle siger Sodom. Hovedpoint med jer, det er 100%. Men du er også i morgen? Desværre nej. Nå, for satan. Jeg er lige et sygt barn, jeg skal hjem og tage mig af. Okay. Så ja, det kan vi ikke styre. Ej, kæresten har det, ja. Chancen i aften, og så må jeg tage over i morgen. Ja. Så det bliver Sodom i aften. Der er et eller andet, som man altid hører omkring det her med Metal Magic og den vibe, som der er. Kan vi mærke det her også? Ja, 100%. Og selvom det er vinter, nu er det mere efterår, men... sammenlignet med sommerfesten, så er det jo samme stemning, det er bare lidt mere tøj på for nogen. Det er jo det. Den samme familie. Ja, lige præcis. Ja. Fedt. Jamen tak, og vi glæder os til Sodom. Det gør. Og held og lykke, eller god bedring med barnet. Jo, tak. Eller det er egentlig dag 2, fordi der var en opvarmningsdag i går, men der var vi ikke. Men dagen er slut nu, og det var en fed dag. En lidt lang dag, fordi at der er super dårlige sædeforhold. Men jeg synes, det der var det fede i dag, det var eddermame med Witch Cross og Sodom. Søren Andersen var også fed med hans guitar lige, han er en dygtig mand. Men cool. Good night. 6. I push you back, send it on the death.